Og hvad synes jeg så om Xeno Shift Onslaughter? Altså, jo, først vil jeg sige, navnet Xeno Shift Onslaughter, jeg ved det ikke. I kan prøve selv. Jeg tror, det er sådan, man skal sige det, men jeg er ikke så god til sådan noget. Så som en, der skal lave en video om det, kunne man godt have valgt et bedre navn. Men det er selvfølgelig bare, det skal man jo ikke normalt. Så godt. Det er et co-op. Jeg elsker co-ops, så det er rigtig godt. Så er det et deckbuilding, og dem kan jeg rigtig godt lide. Så det er også rigtig godt. Og så er det sådan en tower defense. Det har jeg faktisk ikke spillet så meget af, men andet end på computeren har jeg prøvet. Og det er jo på en computer, kan det godt blive lidt trivielt. Og det er klart, at på en eller anden måde, så er det jo bare med at løbe det hele igennem, og så nå hen til målet, som bare er, når de runder er overstået. Så der kunne det selvfølgelig være fedt, hvis der var lidt mere sådan et rigtigt mål, man opnåede som i mange andre spil. Lad os prøve at gå ned i komponenterne. Jeg synes, det er nogle rigtig, rigtig gode komponenter. Forstået på den måde, at jeg synes, at den her grafik, de her tegninger, det er sådan en paratrooper, det er også en af de fede, ikke? Og man kan se Militian, han ser sølle ud, ikke også? Og så videre. Så det er nogle stemningsfyldte billeder, nogle stemningsfyldte grafik, og jeg synes også, det er rigtig godt i tråd også med de her items, man har. De passer også med den der sådan lidt mørke, stemningsfyldte billedstil, der er i dem her. Det kan jeg rigtig godt lide. Så det er godt nok. Jeg har tænkt på, om kortene sådan i længden holder. Så pæne, men så kan man jo putte dem i lommer, og så er man ligesom ud over det problem, hvis man har et problem med det. Det, der også ligger med komponenterne, det er, at, og det ved jeg ikke, hvor meget I fornemmede, nu prøvede jeg at køre det lidt hurtigt på videoen, men det tager jo altså bare noget tid at sætte det her op, fordi man skal have alle de der kort lagt op osv., og heldigvis, i modsætning til andre spil, hvor der er mange kort i, så jeg må prøve at se, om jeg kan vise det, uden at det hele vælter ud, så er der simpelthen lavet sådan en, hvor man kan have alle, de sidder hele vejen ned, og hernede også hele vejen ned. Det er simpelthen lavet til, at det er relativt nemt at plukke de her kort op og få lagt det ud på den plade, man har her. Så jeg synes ikke, det er så slemt at sætte det hele op her. Jeg synes faktisk, det fungerer meget godt. Der kan være lidt svært, når man skal kigge hernede og så ligesom se, hvad er det egentlig for nogle kort, der er, fordi de står jo tæt hernede. Men jeg synes, det fungerer egentlig meget godt. Det har også et godt flow i forhold til at være det her deckbuilder, hvor man... En af de ting, jeg synes, jeg har oplevet med andre deckbuilders, for eksempel de der Legendary Marvel og Legendary Aliens, det er, at man kan i nogen... Lidt alt efter, hvordan man spiller dem, og hvad for nogen man spiller med, så kan man godt sidde der og få bygget sådan en kæmpe stak kort op, og ikke rigtig komme af med nogle af de dårlige kort, man vil komme af med. Og det synes jeg fungerer rigtig godt her. Det er vildt godt det med, at man pengene kan skiftes ud fra 3'er til 6'er og sådan noget. Og det her med, at man også kan få de der dårlige tropper ud, så man kan få de gode tropper ind sådan relativt nemt, så man får virkelig kørt det igennem. Det synes jeg, det er virkelig godt. Det fungerer rigtig, rigtig godt. Det eneste, jeg vil sige, i hvert fald de gange, jeg har spillet, hvor man ender i den sidste wave med de her store, der koster 6, der har jeg oplevet, at der er lidt en tendens til, at du kan ikke, synes jeg, bruge dine tropper fra de første to waves, så du er nødt til at have nogen fra wave 3, og det vil sige, at de sidste runder kan blive meget sådan nogle med, jeg har nogle penge, jeg køber nogle tropper, og så lægger jeg dem ned, som skal være der. Det er ikke, man trækker ikke så mange af de der tropper fra de tidligere runder af de gode, som er nødvendige, når man kommer derned. Man er simpelthen nødt til at købe dem, så det bliver sådan lidt en køb og smid væk. For det er sådan lidt, man køber tre tropper, lægger dem ned, discarder dem, så får man nogle penge op, så køber man tre nye tropper, lægger ned, eller fire, eller hvor mange man vil have, og det gør man hver eneste runde, så man får ikke den der følelse af at få dem op på hånden igen. Det synes jeg er en lille, lille ting ved det, hvis jeg skulle sige, der var noget, der var lidt dårligt ved det. Jeg synes, det er utroligt varieret. Alt det, man kan med de her forskellige items, man har. Du kan kaste en bombe hen, du kan skyde længere ned i rækken, og alt det der, det er meget, meget varieret, det synes jeg faktisk er enormt godt. Og så, hvis man skulle sige noget, der var irriterende, så er det, altså, de her monster, de er også vildt varieret. Det er, de er de lede. Det er nogle lede sataner, det må jeg bare sige. De ødelægger alle planer og alle tanker, man havde om, hvordan det her det skulle gøres godt. Men sådan er det jo, og sådan skal det jo også være. Når der så kommer sådan en boss, så bliver det også rigtig ubehageligt, fordi de er ret stærke. Så alt i alt synes jeg, at det er... Det fysiske kvalitet af spillet, synes jeg, er rigtig god. Og jeg synes...
kvaliteten af grafik og alt det her, og gameplayet, jeg synes faktisk også, det er ret godt. Det kan godt være, at det bliver lidt kedeligt i længden faktisk at spille det, fordi det er så det er selvfølgelig varieret med de forskellige ting, der er. Jeg vil tro, jeg mener faktisk også, der er lavet nogle udvidelser til, så man kan købe, så man kan få spicet det endnu mere op. Men jeg tror specielt lige det der med de marines, man har, dem lærer man altså hurtigt at kende og ved præcis, hvad man vil med dem alle sammen, specielt de to første bølger. Så derfor så kunne det måske være meget godt, hvis der kom nogle udvidelser, der gav nogle, lavede nogle flere forskellige variationer på de marines. Men ellers så vil jeg sige, thumbs up herfra. Det er et rigtig godt spil, som jeg har nyt at spille med mine venner. Kan I have det godt, til vi ses igen, og tak fordi I kiggede med. Hej hej.